Vi skal finde et mega fedt træningscenter. Det var sgu da en, god idé. Lad os komme afsted. Ej. Hvad fanden? Lav? Nej, kom ind, kom ind, kom ind. Hvad fanden, mand? Så. Må jeg ikke hænge fast på bilen? Nej. Skynd dig, kør! Velkommen til. Tredje del af Berlin. Jeg blev slottet, fordi vi har haft ærger, og den kørte hele natten, så jeg skal lige op i gang. Jeg er helt radbrækket. Jeg trænede 4 dage i streg nu, og den har ikke fået for lidt. Lad mig bare sige det sådan. Så vi kører på igen i dag. Så kan vi være smadret i morgen og weekenden, ikke? Så alt for jer. Så nu skal vi ned her i morgenmad. Det er også dejligt. Så er vi næsten ved at være klar til at hoppe fra hotellet her. Vi har fået pakket alle vores ting. Kim sidder derovre og laver eller der ruder lidt. Man har heldigvis betalt for ringgang på den hotel her. Der er blevet besvaret klienter, og nu skal vi ud i et fitnesscenter. Men inden vi kommer så langt, så skal I selvfølgelig huske, at hvis I kunne tænke at top professional online coaching af os, så er vi klar til hjælp. Dig med det. Hop ind på hjemmesiden www.fitness.dk. Udfyld formularen derinde, så ringer jeg til dig. Så gør Kim til en snak om, hvordan vi hjælper dig med det. Bedst muligt. Planen er nu, at vi skal ud til Powerhouse Berlin. Vi er så lidt i den situation, at vi har ikke kunne få fat i dem. Vi har prøvet at kommunikere via mail, Instagram, vi har ringe til dem. Vi har prøvet alt. Så nu har vi tænkt os bare at hoppe i en taxa. Kør derud, og så håber på det bedste. Vi laver listekameraet, som man siger. Vi er begge to pisse ømme fra gårdsdagen til træning. Gårdsdagen for det. Alle dage. Og nu skal vi ud og træne. Og der er lige sket noget helt fantastisk. To ting faktisk. Vi har tjekket ind som forretningstur, fordi vi er jo lidt på arbejde nu her på hotellet. Så har vi fået 11 euro tilbage, fordi man nu bare sparer noget skat, når man er erhvervsdrivende. Og de er jo i currywurst-puljen. Og nu tror jeg faktisk, vi har kontant til at finde noget nice. Det må vi sikkert, vi kan finde for penge, fordi puljen er lige blevet oppet lidt. Jamen, det fantastiske ved det her arbejde, det er at vi kan arbejde, mens vi er afsted. Vi kan både svare klienter, vi kan få opdateret alle ting, vi kan være online, og vi kan lave video til jer. Og det er jo sådan set det, vi lidt er her for. Ej, vi er slet ikke, fordi det er fedt. Overhovedet faktisk. Vi hader ikke fedt. Det er kun fordi, vi skal være på jer. Der er lugt. Vi kunne ikke finde lortet, men det ligger på højre flanken, hvis du ser på fronten af bygningen. Så lad mig gå ind igennem det der centrum, og lad mig gå rundt om. Man går til højre, så kommer man over til Powerhouse Berlin. De ved stadig ikke, vi kommer, og vi ved ikke, om vi må være derinde og filme os rent. Så nu prøver vi. Nå, vi fandt Powerhouse, som I nok kunne se, og det ligger i en kælder i et indkøbscenter, som er rigtig smadret sted også, men super fint. Virkelig smadret sted, det er. Ham ved skranken, han var super, super flink, men han snakkede cirka lige så godt engelsk, som vi snakker tysk. Og det siger jeg ikke så lidt, men vi fandt ud af det. Vi fandt også ud af, at de kun tager kontanter, og det kostede 10 euro per mand for et daypass, og vi havde 17 euro og 15 cent, men han lod os komme ind alligevel. Så det er vi glade for. Så, ja, man kan også godt gå i bad her, så det er mega fedt. Så er vi kommet ind efter omklædningen her. Og lande i de små kælderrum hernede i Powerhouse. Og det er små rum, det kommer I til at se senere, men små kælderrum med rigtig, rigtig meget grej. Crazy like she Britney, but no, she don't shade the knock. No, Russell Wilson, way I get along, stay in the pocket. I get paid and do my dance like a touchdown. Yeah, I can't do no time, don't leave that gun around. In my teens, we were acting up and running around. Now we're grown, sticking to it if it's necessary. On the ground from January to January. Never met nobody who retired when they were young. So I guess I gotta get it to the cemetery. Getting paid just for rapping is fun. I lit up around the month for nephew worry. Tell them slide, no electric. Seven, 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 yeah. Told him slide, no electric, yeah. It's getting hectic, yeah. Seven, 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 yeah. Seven, seven, seven.
Couple of money in my head just to say they did it. Can't lie, I'm so paranoid and the windows tinted. I own everything around me, you can say it's rented. Not talking phone numbers when I'm talking seven digits. Earn it by the day, every second minute. Used to pay me none, look, now they pay attention. Everybody say they drip, but I banded it. See them copy all the looks, but I stay switching. Pick up the loot to hit the bank. Can't never change, still wrote the change. Captain say the pay, this ain't the day. They made me wait, I'm breaking chains. Tell me feeling bubbly off the rosé. Took a minute, but I got it out the slow way. Friends turn to foes, haters tell them go away. Så fik du trænet og været i bad og gjort os lidt pænere, i hvert fald til resten af dagen og flyvetur. Så det burde se pæne ud. Og det bliver tid til, at I skal have en rundtur. Vi er klar til The Grand Tour og omklædningsrummet det dernede. Og en gang derovre. Der er en lille reception. Stedet her minder rigtig meget om Anchor. Bare i mindre format og mere kælling. Mere kælder, lukket avokado her, frivægte her, meget bryst, kabeltårne, man kan få en rigtig god overkropstræning herinde. Der er mere, herinde er der endnu mere overkrop, det var han jeg primært træner. Håndvægte er herovre. Herinde er der tapehold racks, der er noget med bænker, og det, hvis du skal store arme, skal du fatte dem derovre. Primært herinde det er bænkpres og håndvægte, og en lille smule biceps. Men jeg tror primært, at det handler om håndvægte og bænkpres derinde. Sidste rum, der er bænkpres derinde. Der er hovedrum derinde. Sidste rum, det er ben. Så herinde kan man gå ind og få en rigtig god bentræning. Switch-stativ og benpres og leg curl og leg extensions og hack squats. Der er altid en god bentræning. Der er ikke for meget. Det var lige præcis det, man skal bruge. Det var faktisk det. Der er ikke mere. Yes, vi skal lige skynde os at køre noget pudding i hovedet. Vores Uber han har lige kørt væk igen. Nu tror han kommer tilbage. Okay, så held og lykke med til os med det. Nu skal vi ind til byen igen. Og lige kigge på nogle shopping ting. Inden vi skal til lufthavnen. Og det er bort dagen. Vi går ud for at kigge på shopping ting. Men det regner. Men lige nu når vi går ud, det begynder at regne. Hvad er det vi skulle have shoppet? Bare sko. Det ligger lige hernede, JD. Super, vi skynder os ned, JD. Så det står med at regne, kan blive den der kører for sådan en dampklor eller sådan. Ja. Yes, det pisser ned. Så vi lister tilbage i lounge på hotellet. Vi har ellers været nogenlunde heldige med vejret, men i dag der leder man med blevet efterår på den onde klinge. Fuck, hvor det regner og blæser. Ja, det er rigtig, det er lort at være. Hej, vi er kommet ud i lufthavnen, og vi har tjekket ind. Vi har fået boarding pass, og vi skal gennem security. Men vi kan ikke få dem her med gennem security. Vi har lavet en taste test. Jeg tror ikke, det er lige meget at drikke. Åben 2. Har du AIDS? Nej. Du har AIDS. Det lugter da ekstremt, ikke? Cherry cola. Jeg tror, der er lidt hirsfri normalt. Jeg kan bedre lide, at den ikke er sukkerfri. Okay. Nej, det behøver jeg ikke købe. Hvem har det? Nej, lad os købe det her. Føj, for helvede. Det står Dr. Pepper Taste Test, Dr. Pepper Light. Vi ses på den anden side, så køber det til check. Vi landede i lufthavnen, flyet er forsinket. Og vi har heldigvis fået noget at spise. Og været på toilettet, så er man lige lidt gladere, end når man sidder og skal skide og suge. Jeg er sulten igen. Det er snart 3 timer, som vi fik mad. Ja. Yeah. Vi skal på flyet, og vi skal have en bajer. Det kommer I også med til. Men først skal vi lige rate Powerhouse Berlin. Og det var jo et kældergym. Meget gammelt, slidt, men på en fed, charmerende måde, hvis man er til den slags, det har I jo set. Og vi skal rate på de 5 punkter, vi altid rater på. Og i forhold til kvant snakkede, vi har landet på et 4-tal. Der var forskellige varianter og meget, men der kunne også godt være mere, det vi oplevede andre steder. Vi er nødt til at sammenligne det med Gold's Gym Standard. Ja, Gold's Gym og Dutch Gym, det er Golden Standard. Jeg synes også, at Top Gym, det er altså virkelig, virkelig altså top, godt gym. For sale da. Og det samme med kvalitet, der landede vi sgu også på et 4-tal. Det var ikke super lort, det var heller ikke ekstremt godt. Og plader, altså skiverne var bulter til bulter. Ja, altså, de vejede det samme, det er lige en pis. Men det var ikke så godt velholdt, hvor de andre steder, der har det sgu været malet, velholdt og smurt og det hele. Jeg tror ikke, det er blevet smurt eller malet dernede i 20 år. Og så er der, hvad hedder det, hvor velkommen man føler sig af personalet og så videre. Og altså, vi sparede jo 3 euro, fordi vi kun havde kontanter dernede, som I så. Og han var sgu fint nok, men det var ikke fordi, at altså, han var super imødekommende eller viste os rundt eller noget. Han var ikke uhøflig, han var sådan lidt, altså. Han var meget flink, altså han var bare socialt ansat eller noget her. Ja, offentlig så, lige præcis. Han sad lidt som en offentlig ansat. Altså, så længe at det ikke forstyrrede ham eller noget, han skulle gøre eller noget, så var det fint.
Ja. Virkede i hvert fald sådan. Jeg kan hygge sig med at se lidt YouTube og sådan noget. Altså, vi kunne sådan til at gøre det i vildt dernede, fordi der var ikke nogen, der opdagede det. Vi trænede bare sæk til gengæld. Det var rart. Vi snakkede om, hvordan var det fire, vi også på, ja, var det? Ja, synes jeg. Ja, fire personalet også. Nej, vi følte os sgu velkomne. Det var ikke, fordi der var så meget ekstra eller noget, men altså, han gjorde sit bedste på engelsk og lukkede sig ind for 3 øre mindre, og så det var sgu fint. Og så er der medlemmerne af atmosfæren. Der var ikke rigtig så mange, og musikken det virkede som noget monotom techno fra 90-80'erne. Der lugtede også lidt af ged. Det var hyggeligt, ja. Det var hyggeligt sted. Det minder rigtig meget om Anger. Ja, det gjorde. Bare lidt mere smadret. Det var den træer, vi snakkede med medlemmerne af stemningen snakkede med. Ja, en træer, det er en middelting, for der var ikke nogen rigtig. Det, du kan ikke rigtig trække noget ned for noget, der ikke er der. Nej. Der var ikke nogen, der var ikke nogen, der var nogen svin, hvor du skal tænke, at man skal være der ude på høvlet, før man får en hitter, ikke? Og spille ud, og toeren, det er sådan lidt. Hvor hvis man virkelig bare ikke bliver ignoreret på den onde klinge og prøver at smise folk. Der var ikke rigtig nogen. Nej, så den er svær at bedømme. Og så er der ekstra. Og der var omklædningsrum med bad. Og så kunne man købe lidt bar shakes og lidt tøj. Man kunne ikke betale med kort, så vi kunne ikke købe en trøje. Nej, så vi har snakket om at ende på et total for ekstra. Fordi man kunne i hvert fald, altså man kunne klæde om at få lidt at æde og drikke, og det var cirka det. Hvor at hvis man kunne betale med kort, og der, ja, havde, og der havde været en sauna, så havde vi lige været niveauet over. Vi er alligevel ikke nede på en etter, fordi man kunne alligevel købe lidt og klæde om at gå i bad, så det er da ikke helt udskidt. Altså udstyr var også opdelt sådan i forskellige rum. Ja. Det var også fint, så man vidste nogenlunde, at et ene rum, der var så mere isoleret, øvelser, sådan lidt mere all around overkrop, og så i det næste rum, der var bænkpres, håndvægte og rent tunge stænger. Benrum også. Ja. Fuld lort også. Fuld benrum. Mm. Så man kunne køre en ganske fornuftig træning der. Ja. Så om der kommer lige gennemsnit for det hele på skærmen, så vil vi sige tak til Powerhouse Berlin. Så vil vi sige tak for denne gang, for den her tur. Det var det sidste Berlin-afsnit denne her omgang. Hvis du kan se de to andre, så skynd dig at gøre det hjemme på kanalen. Ja. Vi har samlet alle nu 5 afsnit på en playlist derinde, der hedder The Fitness Europe Gym Tour. Gå ind og tjek det ud, og gå ind og tjek alle vores andre content ud. Der er rigtig, rigtig meget fedt. Og I vil også gå ind og ønske. Ja, yeah. Og mens jeg er i gang, ikke, så like og subscribe og kommenter. Ikke? Lav lidt larm, ikke? Vis, at I sætter pris på content, og I selvfølgelig synes, det er nice. Vi sætter stor pris på, hver gang I gør det, så kan I fortælle om jer. Vi vil super gerne høre fra jer nede i kommentarerne. Vi elsker at skrive mere. Og vi har snakket om ting, det er at udvælge en kommentar i hver video, som bliver highlightet i næste video. Kommer frem i næste video. Det er sådan set bare en tak, fordi I gider at lave en alarm dernede. Så kan vi prøve at indføre. Så skriv nogle kommentarer dernede, og så gider vi til at plukke den allerbedste. Ja. Næste video kommer måske din kommentar med, hvis den er rigtig god.